Hej og velkommen til endnu en video i den her serie, jeg kalder kendt dit parti. Det er her, jeg tager den hurtige tur rundt i et parti og sådan snakker om, hvad de har på hylden. Det kan være, at det er lige at det, der lokker dig til og vil lære mere om det. Og det kan være, at du så vil ind og kigge på deres hjemmeside. Den har jeg linket til nede i beskrivelsen. Og så kan det være, det er der, du skal sætte dit kryds. Men i dag er vi i gul blok, som jeg kalder dem, der ikke sådan ligger klassisk på den røde eller blå skala. Og der finder vi moderaterne. Det er et parti, som er gået til valg på, at de netop ligger præcis imellem blokkene. De vil ikke pege på en direkte rød regering, og de vil heller ikke pege på en direkte blå regering. De vil have samarbejde over midten. Og hvad er moderaterne så? Jamen det er jo et parti, der er stiftet til grundlovsdag i år af Lars Lykke Rasmussen, den tidligere statsminister. Og det var efter, at han gik fra Venstre, eller blev gået, kan man sige, der oprettede han noget, der blev kaldt det politiske mødested på internettet, hvor folk de sådan kunne sidde og workshoppe om politik. Faktisk meget i stil med alternativ tilgang til politik, hvor at det ikke skulle laves sådan i nogle komiteer af nogle meget fine mennesker, men vi skulle alle sammen have lov at pege på, hvad er det, vi synes, at politikken skal indeholde. Det var meget anderledes, end man har set i andre partier. Derfor lancerede man også partiet uden rigtig at have noget på hylden, hvis man kan sige det på den måde. Men det har man bygget op ved hjælp af det der politiske mødested, så har man kommet frem til nogle punkter, som man går ind for. Men hvad er moderaterne? Det er jo et godt spørgsmål, og det har de heldigvis et svar på. Man kan se her Lars Løkke Rasmussen i Folketingssalen, og det her, det er, hvad de selv mener om sig selv, altså de er dannet på et humanistisk værdigrundlag og har en ambition om at bidrage til en politisk kultur, hvor der er fokus på indhold, substans og evidens frem for proces, symboler og løse antagelser. Det er igen, der minder de faktisk utrolig meget om alternativet. Det skal ikke være øh, sådan kendetegnende ved, at vi skal sidde og skændes om, øh, sådan har vi gjort før, og det skal vi gøre igen, og hvis du kommer fra rød blok, så skal du gå på den vej, og hvis du kommer fra blå, så skal du gå til den vej. Og det er jo også derfor, de som siger, at de tør at genforhandle og gentænke den måde, vi har indrettet samfundet på. Det er der, hvor at vi skal ikke bare køre videre. Fordi hvis vi bare kører videre og videre og videre, jamen så på et tidspunkt, så løber vi tør for energi, og vi løber tør for penge. Og derfor så er der problemer med, at velfærdssamfundet skal bestå. Derfor så mener moderaterne, at man skal have gentænkt både hvordan vi finansierer og hvordan vi løser opgaver i velfærdssamfundet. De har også en masse grundtanker, vi kan se på. Det er det her med frie mennesker i fællesskab, frihed til forskellighed, samfundets ansvar, det personlige ansvar, demokrati og folkestyre, sammenhængskraft, integration, staten, danse. Der er rigtig meget at gå ind og læse på, men det er meget man kigger meget på det her med, at vi skal mødes. Vi skal være sammen om at løse problemerne. Det hjælper ikke noget, at vi bare sætter os i hver sin lille gruppe og siger, vi har det endelige svar. Der er moderaterne meget mere med, at vi skal samarbejde. Som vi siger nu, samfundets ansvar her, alle må tage ansvar i og for deres eget liv, samtidig er samfundet forpligtet til at tage vare på dem, der ikke kan passe på sig selv. Og det er det der med, at vi skal prøve at komme tilbage og Se på mennesker som mennesker. Der bliver for meget systemtænkning, der bliver for meget med, at den enkelte, jamen han kan ikke rigtig finde sig selv, hvis han ikke lige præcis passer ind i samfundet. Og det er noget af det, at moderaterne rigtig gerne vil være med til at gentænke, hvor man jo siger, at vi har selvfølgelig vores personlige ansvar, men vi har også et ansvar for det samfund, at vi er sammen om. Fordi at Danmark har jo behov for, at vi alle sammen øh, arbejder sammen for at kunne komme videre. De er også hen at og tale om, at Danmark er et godt samfund, men der er også en skyggeside ved det. Altså, de, de, demografien og økonomien og strukturelt, der er samfundet udfordret. Og det er for mange unge, der ikke bliver dygtige nok til, at de kan komme ind på arbejdsmarkedet, og der er alt for mange idéer, der ikke rigtig bliver til noget, fordi at vi for det første ikke har arbejdskraft nok, og vi måske ikke har den bedste mulighed for at investere i sådan nogle mindre virksomheder. Og det er alle sådan nogle ting, som de arbejder med, der er også med de ældre medborgere og folk, der ikke lever med i samfundet. Og det er også en integration med, at vi skal have alle med ind på samfundet. Og det er der, hvor Moderaterne så mener, at der er en sand beskrivelse af Danmark om, at vi skal finde løsninger og samle de ansvarlige partier om at løse de udfordringer. De vil væk fra de her fløjepositioner. Og det er jo... Noget, som man ellers tidligere har set, at det har været meget øh, under Anders Fogh, var det jo meget Dansk Folkeparti, der var med til at præge retningen, og under med både Helle Thorning og Mette Frederiksen, jamen der er det jo så Venstrefløjen, der har lagt en ekstra øh, ja, toppenfinger på skalaen, kan man sige. Men det er det, at de tør at tænke nyt. Altså det, som de siger her, for få tør at tænke det nyt eller højt. De politiske blokke lurer på hinanden, for meget handler om dagens avisoverskrifter og morgendagens meningsmålinger. Og det er jo, som vi også ser her i valgkampen, der kommer forslag, forslag, forslag. Der er ikke rigtig nogen finansiering. Det er meget fordi, at vi bare skal ud og have et eller andet at smide i pressen. Og der er det så, at Moderaterne, de vil have det der, vi skal arbejde videre, vi skal tænke bedre. Og det skal være, de har 11 Moderate-forslag, og der kan man se, jamen hvordan er det så, de vil, vil løse det. De har for eksempel et forslag her om borgerpligt. Det er en slags værnepligt, men ikke sådan, at vi skal alle sammen være soldater, men det er også, at vi skal ofre noget til samfundet. Vi skal give lidt for at kunne få noget. Og det er sådan noget, hvor at man også kan møde andre, fordi at hvis vi nu, øh, som de skriver her, styrker medborgerskab, dannelse og sammenhængskraft gennem en ny borgerpligt for alle unge, borgerpligten bygger på principperne for værnepligten, man kan aftjene til hele samfundet, jamen det kan være, at du skal ud og give en hjælpende hånd øh, på et plejehjem, eller du skal ud og bidrage med noget i civilforsvaret, eller hvor du nu har, men alle skal bidrage, også fordi så får vi lært hinanden at kende. Vi skal lære både den rige og den fattige, både indvandreren og danskeren. Vi skal lære hinanden, og vi skal lære at respektere hinanden, fordi at vi møder hinanden. Det er noget af det, de mener, der er virkelig meget kvalitet i. De har, som sagt, de her 11 punkter. Der er også en anden en her, hvor jeg synes, de minder meget om alternativet. Det er en værdighedsydelse. Det er fordi, der er jo 10-15.000 danskere, som hænger sådan på kanten af samfundet med et eller andet, der er... Ja, de passer ikke lige helt ind i, i systemet. Og derfor så vil de for eksempel indføre en værdighedsydelse, hvis man har hængt fast i systemet for længe. Og det er så, at man kan slippe for at, at skulle stille op. Vi har hørt meget om jobcenter, at du skal søge fire job om ugen, og du skal søge job, som der aldrig nogensinde er nogen mulighed for, at du får der vil de så sige, jamen hvis du giver fri på, at du får en lidt lavere ydelse, men så ringer vi ikke til dig en gang om ugen og siger, har du nu søgt fire job, så kan det også være, at du får ro på, og så får du mulighed for at komme ind på arbejdsmarkedet. Og dem, der så er på den her værdighedsydelse, jamen de kan arbejde for en lidt lavere løn, uden at vi så skal, hvad hedder det, modregne i den ydelse. I dag, der skal man jo modregne i alting. Men her, hvis du nu har sikkerhedsnettet, du ved, jeg kan få x kroner ligegyldigt om jeg arbejder eller ikke arbejder, men jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig at prøve at komme tilbage på arbejdsmarkedet, så ved du, at selvom at du måske ikke kan holde til fuld tid, eller du måske ikke helt kan holde sådan normale vilkår som andre, så har du stadigvæk dit sikkerhedsnet, for du har jo x kroner hver måned. Det er lidt af den borgerløn alternativt har snakket om. Man har prøvet det i andre lande. Det er et anderledes tilgang til det, og det er en anderledes tilgang til øh, velfærdsydelser, og det er synes jeg er en spændende tanke, at man kan holde hånden under de svageste på den måde. Men det er sådan lidt af nedslagspunkterne. Der er meget mere, igen, det er gjort op, så man kan klikke sig ind og sige, jamen, hvad er det, og hvad er det, vi vil have? De har også meget fokus på kulturen, fordi den mener, de binder os sammen, og der skal man så også her sætte penge af til, at man kan genoprette kulturlivet, og så lave gratis adgang til nationale museer. Altså der er mange der mener at kun ved at kende vores fortid så kan vi lære vores fremtid. Og vi skal har også godt af at komme ud og se noget nyt, prøve noget nyt, høre noget nyt. Og derfor så vil de så have at vi skulle komme, kunne komme ind på alle de her kulturinstitutioner gratis. Det er også nytænkning. Man har tidligere set at Nationalmuseet havde gratis adgang og det var velbesøgt i hvert fald. Og det er sådan nogle ting, de er meget præget af, at det er sådan en gruppe, der har lavet øh, idéerne bag det her parti. Og der er så også sådan en ting her, styrk fællesskabet med morgensang i folkeskolen. Det er jo også igen det der med, at når vi en del af noget sammen, så binder det os også sammen på en anden måde. Lidt ligesom den her værnepligt, der vi skulle ud og lave. Og det, er det er nye tanker, og det, det er også en anderledes måde at se, fordi mange har jo sagt, at vi skal have fællessang, fordi vi skal lære den danske sangskat, og, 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 og det er mere sådan det, oh, nu skal vi banke noget kultur ind. Her der mener man, at du får jo også en sammenhængskraft ud af det, du får også noget samvær ud af det, og det er, det er en anderledes, men spændende tilgang til det. Men vi skal jo også have kigget på, hvad har de på hylden af kandidater. Det er jo en af de her faste ting, at jeg er inde og kigge på, når jeg kommer rundt på deres hjemmesider. Og øh, der kan vi jo se jamen, de folketingskandidater. Jeg tager jo altid Bornholms Storkreds i mine videoer. Og der har vi så Stine Maren, og vi har Lars Christian Funk. Det er, så igen, der kan vi trykke. Det mangler jeg ved nogle partier, at man kan gå ind og se, jamen, hvem er hun? Hvad er det, hun vil? Og øh, ja, hun, øh, hun er træklat og instruktør. Jamen, det var da noget spændende. Så kan man læse lidt om hende. Og der er så også hendes forskellige kontaktformer, man kan gå ind og se på. Jeg vil sige for et moderne parti, som er bygget op på internettet, så, så skal de have en lille kritik af, at deres hjemmeside er faktisk ikke voldsomt godt bygget op. Det, det, det synes jeg, at det kan de godt arbejde mere på. Se, altså, der er læst mere her, men her så er der så nogen, hvor der er e-mail og mobil det virker sådan lidt, det virker lidt rodet. Jeg ved, at I er et ungt parti, et nyt parti, og skal lære at kommunikere, men man kan finde det, hvis man vil. Og igen, andre partier har, så jeg kan trykke på min kreds, eller jeg kan trykke på et landkort her, der skal jeg sidde og scrolle. Det bliver man helt træt i fingrene af, hvis man nu kommer fra, ja, hvem har de som den sidste hernede? Det, ja, det er jeg ikke engang kommet dernede nu. Altså, det, det, det er ikke godt nok. Det, det, det er sådan noget, det, det skal man gøre mere smart. Altså, vi skal, for at komme til Østjyllands storkreds, så skal man jo sidde her og scrolle et minut tid. Det, det er en lille kritik af partiet. Det kan de godt gøre bedre til næste valg. Men vi tager et smut forbi de sociale medier. Det er det noget, de han sådan er offensive på? Det er jo der, man mener, at valgene de også bliver afgjort. Og vi kan tage et smut forbi deres officielle Twitter. Der er de... Ja, de har da været der den 14. Altså, de, de er sådan rimelig aktive... De har en lille valgtv, lidt ligesom mine videoer, så kører de sådan en hver aften. Den kan man altid gå ind og se. Jeg synes jo også, jeg kommer godt rundt om dem. Det kan da være, at du bliver lidt klogere ved dem også. Og chefen ham selv, Lars Lykke Rasmussen, han er også øh, sådan rimelig aktiv på Twitter. Og øh, det er jo også et godt måde at, at få signaleret for på Twitter. Der sidder alle journalisterne og ser, hvad man siger. Så der, der, er, man, øh, der er man også med, og det... Ja, det... Jeg vil sige, at det er et parti, som er godt. Øh, det er godt synligt, og Lars Lykke er en rigtig dygtig politiker, når vi snakker om at komme i medierne. Der er der er han en af de bedste. Øh, og han er også utrolig dygtig her under valgkampen. Og når vi nu snakker valgkamp, så skal vi også se på, hvordan ser det så ud med dem? Er der en chance for, at de kommer ind. Og det kan vi se her. Det ser faktisk rigtig godt ud for dem. De står til. Øh, 12 mandater. Det er meget imponerende, ved jeg sige. Det er et helt ung parti, en Lars Lykke, som ikke sådan havde det. Den bedste afslutning i Venstre, kan vi godt kalde det. De ligger et sted med et andet parti, som har mange år påstået at være midterpartiet i Danmark, men dog altid være en rimelig sikker rød blok. De radikale Venstre, de er, har nok afleveret nogle af stemmerne. Men som vi kan se, det er et rimelig nyt parti, og de er kun gået en vej, og det er opad. Og hvis vi kigger, hvor får de så de her stemmer fra? Jamen, det er faktisk mest fra Venstre, og så kommer Radikale og Socialdemokratiet. Så man må jo sige, hvis du kigger på den vælgerskar, de tiltrækker sig, jamen så er det et midterparti. Så er hans vision om at lave ja, politik hen over midten jo ikke helt øh, useriøs. Og samtidig så er der jo nu her i Valgkampen begyndte at komme ryster frem om, at man måske skal kigge på ham som en statsministerkandidat, fordi at han er bedre i folks øjne til det, end så mange andre. Og derfor så begynder Moderaterne at blive mere og mere synlige, og derfor så er det et spændende parti at følge. Jeg lægger et link ind, så du kan gå ind og kigge lidt på deres hjemmeside. Og så siger jeg tak, fordi du var med så langt. Kan I have en rigtig god dag.